Okay, vi skal forklare om mørkeprocessen, som foregår i plantens stroma, og den her processen foregår så uafhængig af lys. Og det starter med, at man har ribulose 1,5 bifosfat, som er en C6 eller C5-forbindelse, som så bliver omdannet til 3 fosforglycerat, som er en C3-forbindelse. Og den her forbindelse, den bliver så lavet om til, eller den er det er 2 gange C3-forbindelse, som betyder, at det er en C6-forbindelse. Da ribulose 1,5 bifosfat er en C5-forbindelse, og der indgår så det her CO2, som er en C1-forbindelse, som så bliver dannet til en C6-forbindelse. Og den her CO2, den bindes af det her enzym, som kaldes ribosco. Og så er der del 2 i, Calvins cyklus, og det er, hvor der sker en reduktion under forbrug af ATP og NADPH. Der sker der en reduktion via ATP til 2 gange 1,3 bifosfatglycerat, som så bliver en C6-forbinding. Og herefter ved hjælp af NADPH sker der så en reduktion til 2 gange glycerolaldehyd 3-fosfat, som også er en C6-forbinding. Og der er altså sådan et produkt her, og det er hver 6. gang den her cyklus, der bliver der spyttet sådan et C-atom ud, som så bliver til glukose. Og det sker så ved hjælp af H2O, og der bliver spyttet det her ene ud, fordi der længere hen i processen skal bruges et mindre C-atom. Ja, og så i del 3, der ser vi så den her gendannelse af ribulose 1,5 bifosfat under det her forbrug af ATP. Og det her, det er så en C5-forbindelse, da der fraspaltes et C6-molekyle i form af glukose, som ses i del 2 af den her proces. Så det ender helt med, at vi får ribulose 1,5 bifosfat, som er en C5-forbindelse igen.